Yes. Så fik jeg 5 sodavand, 2 brun sovs og kartofler. Det er ikke sikkert, at jeg kommer ud hele weekenden. Jeg tænkte, at vi skulle køre hen på tankstationen og spise en fransk hotdog til 40 kroner der. Men jeg fik hentet en lille pakke her med harddisk. Men det er altså kun 5.000 GB. Det er altså ikke meget for mig der. 1.000 videoer er jo 1.000 videoer er jo 4.000. Nej, når mit liv er så åndssvagt nu, så skal jeg altså ikke til at have alkoholproblemer også oven i det. Og lad os komme væk herfra. For Lidl af. Når mit liv er så dumt nu med gæld og alt det der, skal jeg så ikke til at gå og kæmpe med den alkohol, vi bruger også. Altså, hvis man drikker 20 øl om ugen, jamen, så er det altså et alkoholmisbrug. Når man drikker 10 øl, så er det ikke fordi, man sidder og nyder en enkelt øl eller to. Når man sidder og bæller 10 øl, så er det en form for alkoholmisbrug. Der er ikke nogen, der er så tørstig, de trænger til 10 øl. Ja. Lad os gå ind og se, om der skulle være en pølse til mig her. Det er så min shopperkredit, jeg går og hygger mig for nu. Dem der med over 20 måneders afdrag. Lad os lige få låst til cyklen. Jeg er altså ikke på tape med dagdrager nu, det er først næste uge. Det er fredag i dag, men lad os gå ind og se, om der skulle være en pølse til mig her.